Hej, jeg har lyst til at gå en tur, og hvis du kan gætte, hvor langt jeg går, så vinder du en valgfri Eau parfume fra Luxus.dk. Let's go! Sådan. Hvis du kan gætte, hvor langt jeg lige har gået, så er du med i konkurrencen om en valgfri Eau parfume fra Luxus.dk.